Halløj og velkommen til endnu en dag i mit liv, Alberts vlog. Ja. Det her, det er endnu en vlog. Der skal jeg spændende ting i dag, fordi jeg skal være sammen med... I skal sige jeres navne. Anton. Max. Max. Og vi skal hygge i dag, fordi vi skal filme en video til vores... Husk lige at følge mig ned i bunden. Der er både Insta, shoutout og Snapchat, Anton.Cornelius. Og det hele er der. Atta, vi er der. Men i dag, der skal vi simpelthen filme en gyservideo til Novo Plego-kanalen. Sammen med Max og gutterne. Men først så skal vi op på Splay-kontoret og hygge. Ja. Men drenge, der skulle også duer derovre. Kan vi gå lige over? Max, vi laver lige en sniger. Okay, prøv at høre, Albert. Jeg har også filmet det her til min Snapchat, Anton.Cornelius. Men herovre, der er en helt hvid due. Det er jo en fredsdue. Det er altså ikke normalt. Prøv at se, den sidder der. Det er jo vildt. Det er fordi, vi er heldige i dag. Kom nu, Max. Grib det. Max! Max! Der kan man i hvert fald se, at Max han er ikke nogen fredsdue, vel? Nej. Jamen, det er fordi, han har fået bladet det. Altså, han har lyst til... Han har fået det bladet. Ligner en gammel mand, ikke? Det gør han ikke. Han mangler bare overskæg. Ja. Jamen, han god dag. Ham der mand, synes du lige, det gammel mand, altså? Det gør jeg også. Han spurgte, hvordan kan ham der se så gammel ud? Fedt. Hvad så? Jeg vlogger bare. Det her, det er Splaygården. Elevator på vej op til Splay. Men vi skal op på Splay nu. Det bliver fedt. Det bliver dejligt. Sødt og dejligt. Nu bliver der rigtig klemt. Og det her, vi har Splay-kontor. Alle de sidder og arbejder her. Det er Alex. Og så har vi Mette, Anne-Sophie og Alexander Kowalski. Korsgaard og Jakob. Men lige her, når man kommer på Splay, så er der bare hyggelounge. Så er der hyggelounge. Er det hyggeligt, eller hvad? Ja, det er mega hyggeligt. Og der er heste. Så er der heste. Kan ikke lige fylde mig ind, så slår vi søm mod den anden. Jo. Vi har et sæt hver, og jeg starter ind. Og den, der slår den først, væk. Jo. Så nej. Nu er det jo mig, der vinder, fordi det... Nej, den er værd. Prøv at kigge her. Det er jo et slag tilbage, ikke? Så vandt du, Reinsen? Jeg vinder altså. Det er et juicespil. Men skal vi ikke lige vise kontoret, drenge? Jo. Det er Jens. Daniel, han har også lige startet på Daily Vlog. I lege. Men er det bare på Daniel Hoffe? Det er bare på Hoffe TV. Hoffe TV. Og Stefan, du vlogger ikke, vel? Nej. Stefan gider ikke. Og Albert har hjulpet mig hele dagen. Ja, jeg hjulpet Daniel hele dagen. Skal I gå ind og tjekke, Daniel? Herinde er der mødelokale. Kæmpe TV. Prøv lige stille dig ved siden af det, Max. Det er altså bare kæmpe TV, der vinder. Altså, kan du ligge der hele dagen, Max? Altså, kom i skade. Vi ses, Max. Ses. Max han har sådan ting med, at han godt kan lide at... Ligge lidt og sove nogle steder. Ja. Max, skal du ikke snart ud? Du har ligget der i 20 minutter. Nej. Det her det er så vores arbejdsplads, fordi at vi... Atten og jeg, vi har simpelthen fået kontor her i Splay, så vi sidder her hver dag lige nu. Og der bliver der bare hygget, hva'? Og med bolcher og mad. Bolcher, og tag lige den der, tag lige lidt... Sådan er rigtigt. Så der bliver hygget. Så har vi prøvet at gøre lidt personligt her på vores kontor, så vi har vores rådsblokker. Og så har vi også vores playbutton her for 100.000 subscribers, så det er fedt. Vi er bare glade. Vi er lige ved Splay Networks. Men Anton, der er også en boksepude her. Det er når mig og Anton, vi er rigtig sure, at der er nogle af jer, der lige har skrevet en hate-kommentar. Så går vi lige over så lad være med at skrive de hate-kommentarer. Lad være med at skrive de hate-kommentarer. Skal du arbejde nu, Max? Ja, okay. Top syvende. Vi er simpelthen gået fra Splay-kontoret, fordi vi skal have øl. Vi skal drikke øl, og vi skal drikke øl på den irske og hygge os. Vi skal danse irsk-dans. Irsk-dans. Åh, det skal vi lige gøre, den. Vi skal danse på den irske. Er du der, Max? Og så efter skal vi hjem til Max og filme gysevideo. Det bliver rigtig uhyggeligt. Uhyggeligt. Åh, det er meget. Sådan er du kom. Where are you from? China. China? Okay, bye bye. Bye. Det var bedre. Var det noget? Det var chai, men han var nice, ikke? Taiwan. Han var hot. Hej. Bye bye. De er så glade for mig. Nu skal vi lige finde Anton og Max. Vi står og skal ned i metro nu. Yes, og Max, han har kun taget metro sammen med mig. Så i dag har han taget sin metro første gang alene. Så du har taget din første metro alene, Max? Jeg er blevet en stor dreng. Jeg skal sgu også lige sætte ind i metro. Hvad nåede du der, Bon? Jeg nåede det. Så er vi i metro. Jeg laver den lige igen. Fedt, gutter. Er vi der? Det er gutterne, hvad er det, I laver? Vi er der. I laver i dakken. Skal vi lave den igen? Ja. 1, 2, 3. Det er når man gemmer sig som ninja. Så har vi ses. Hej. Vi kommer på strøget og Elisabeth og hvem? Maddie. Elisabeth og Maddie er her.
Der er i hvert fald hygge på strøget. Nej! For satan, så skal vi lige passe på. Så er der Rogarten efter os. Men nu skal vi ind og have øl. Nej, vi har ikke tænkt til det. Vi får gratis film, kom nu. Alle løber efter os nu. Så er vi ankommet til Iris Rock. Og vi skal øl nu. Vi er kommet ind på den irske. Og der er fest. Kommer øl ned. Thank you. Nice. Thank you. Men der er dejlig irsk musik herinde, og vi nyder det. Skal jeg se, om jeg kan drikke den på 30 sekunder? Ej, lad være, Max. Max, bare vi sidder og nyder. Er det godt? Der er det. Rigtig tag din lille tårn. Okay, den er meget stor, ikke? Den er rigtig god. Hvor kæft, et stort glas. Prøv at give forhold til mit hoved. Vi kom ud fra Nierske, og det er godt nok blevet lyst. Mikkel. Det er sådan, at man kan ikke se noget, fordi man har været nede i den der mørke kælder der i. Men nu skal vi hjem og i hvert fald lige hygge. Ja. Vi er kommet til hovedbanegården. Og vi skal have noget lækkert. Undskyld. De har toilet derovre. Derovre. Ja. Rundt om han har toilet. Vi skal have noget lækkert, og så skal vi bare med toget. Nu skal vi hjem af. Lækkert. Endnu mere lækkert. Lækkert. Vi nærmer os nu Max's hus. Ja. Yeah. Vi er lidt trætte, fordi vi har kørt tog nu i 2 timer eller sådan noget. Så der skal noget energidrik. Max ikke sponsoreret med energidrik, det gider vi ikke. Max, han skal altid. Max, han skal altid, hver gang vi vlogger, så skal han altid stå med en energidrik, som han har fået penge for at reklamere for. Neat. Og det værste er, Max, han får også penge for det her, så lad være med det, Max. Neat. Nu er vi ankommet til Max's hus, og der er en stor farlig hund derinde, og det bliver hyggeligt. Mm. Vi er kommet ned i Max's kælder. Jeg skal tisse. Så er der bare Christoffer derude. Det ikke filmer jeg godt. Nå, okay. Du må filme for filmen. Jeg tror bare, jeg er for god til at filme alt for meget. Men vi filmer Anton alligevel. Hjælp mig. Det er sgu da lige meget. Jeg tror altså ikke, Anton kan lide det der. Jeg er på vej ud til hunden nu. Se, fix. Det her, det er Felix. Og han er ikke god til at hilse. Albert, han hader ham. Så vi lukker ham ned i kælderen nu. Ned i kælderen. Max. For helvede, mand. Så fik jeg sgu da chok. Jeg er lige blevet skræmt af Max og Anton. Ja, du har også spillet gyserspil, ikke? Vi har spillet gyserspil, og det var fucking uhyggeligt, mand. Det var fedt. Den video kan I se på Novo Plekko snart. Men nu skal vi op til en skole, fordi Max han gerne vil vise skolen frem til os. Det er Max' gamle skole. Ja, vi skal hygge os. Vi skal lege på legepladsen. Skal vi lege på legepladsen? Kom så! Max, som du sagde før, så er fordi der ikke er nogen legeplads. Så bliver vi jo nødt til at lege med hinanden. Ej, lad os. Dreng, der er der lidt, vi kan gå og lege på. Er der ikke? Det ved jeg ikke. Hvad nu? Var det her, du gjorde det, Hansen? Maxi? Mhm. Så kom vi alle i jordst op. Ah, fræk. Alle sammen, jeg er en panda nu. Er vi der, Max? Vi er kommet i Fakta, Simon er. Jeg begynder daily vlog, Simon. Simon han er også ved at gro skæg, hva' Simon? Se. Vi er lige blevet færdige hjemme hos Max, og Eller det, vi har sovet, ikke? Og vi har sovet. Det er morgen. Og jeg stopper sgu vloggen nu. Det var sgu hygge. Jeg håber, I kunne lide en lille hygge i dag med Anton og Max. Og lidt hygge. Yes. Så skal I huske, I kan like videoen. Og I kan følge mig på Instagram og Snapchat, Albert Dyrlund. Og Snapchat. Men jeg skal lige sige med Snapchat, Anton. Og Albert Dyr. Og så kan I følge Anton på Instagram. Tone Knæus. Fedt. Og så må I have det som solen. Du ser brandgodt ud.